Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder ved lavpriskøkken.dk. I dag der skal jeg fortælle om det her Smæk komfur, som er et C92GPX8 komfur, der er i stilfuldt design i rustfri stål. Det har to ovne og seks brændere, som spænder fra 1 til 4 kW. Komfuret her leveres klargjort til naturgas, men der medfølger dyser til flaskegas og bygas. De seks brændere styres herover, ovnene herover. Den lille ovn har 4 funktioner, og den store ovn har 10 funktioner. Den store ovn her har et godt stort ovnrum på 68 liter. Til ovnen her der er der et udtræk, som bevirker, at hvis man nu har en steg, man skal have vendt, har man begge hænder fri, så man ikke samtidig skal stå og balancere med pladen herinde. Som standardudstyr i ovnen her, der er der en bageplade med en rist i, og en brædepande og en rist. Derudover der medfølger der et grillspyd. Så hvis man lige skal have en grillkylling, så sætter man den her på og ind i ovnen. Så kan den stå og rotere derind, og så får vi lavet en rigtig lækker sprødkylling. Ovnen her bliver rengjort ved pyrolyse. Det vil sige, at ovnen varmer simpelthen op til omkring 500 grader. Og når programmet er færdigt, så tager man bare en klud og tager ovnrummet af, og så er det klar og rent og pænt til brug igen. Den lille ovn herovre har et ovnrum på 27 liter. Der medfølger en lille brædepande med en rist i, og så en rist. Det var så ordene om det her Smæk gaskomfur, men hvis I har nogle spørgsmål, så ring til os på 86 16 62 22 eller send en mail til info@lavpriskøkken.dk.